Hej, det er opgave 1.3, og jeg skal afstemme denne reaktion. Der har vi O3, som ozon reagerer med nitrogendioxid. Der afgiver 2 atom oxygen og en molekul NO. På venstre side vi har 5 oxygen, og til højre vi har kun 3 oxygen. Så jeg lægger en 2-tal på venstre side af O2. Det betyder, at vi skal have O3 plus NO2, der afgiver 2O2 plus NO. På en anden måde, jeg kan sige, at nitrogendioxid afgiver 1 atom oxygen ud. Og jeg skal vise, hvilket stof er den grønne, og hvilket stof er den blå. Når jeg afstemmer den reaktionen, så jeg har tilbage 2 O2 og 1 NO tilbage. Det betyder, at jeg har 4 atom oxygen og en molekul NO. Derfor jeg tror, at den grønne skal være NO, og den blå, som har 4 atom oxygen, har mere koncentration. Og spørgsmål 3, der spørger, hvilket af de 2 grønne eller den blå har en stor initial hastighed. Initial hastighed, det betyder, at begyndelseshastighed. Og vi kan se på figuren, at blå stiger lige pludselig og stiger op i kort tid. På x-aksen står tiden på sekund. Og på cirka 1 sekund, den blå stiger på 6 tal, mens den grønne stiger på 2 tal. Eller efter 10 sekunder, den grønne har stiget på cirka 7 tal, og den blå er på 14 eller på 13. Derfor den blå har den store initial hastighed.